Og du må snakke. I må godt snakke med. Så jeg siger, hej storebror, hyggeligt at se dig. Så har jeg defineret, hvem er det. Så kan du selv sige, Hvad laver du i træningscenteret? hvad laver du i træningscenteret? Lige præcis. Kigger på piger. Ja, sådan. Super simpelt. 3 sætninger, hvem hvad hvor. Og vi gør det sådan, at vi gør det flydende, så det vil sige 2 går ind. Hvad? Hvem, hvad, hvor. Og det behøver ikke være i den rækkefølge. Vi skal bare have de 3 ting med. Okay, hvad laver vi? Okay. Hvem er vi? Hvor er vi? Hvad laver vi? Og vi gør det flydende, så det vil sige, når der er 2, der er lavet færdigt, så er der 2 nye, der hopper ind. Og så kører vi bare. Vil du? Ja. Super. Så I går ud. Okay. Der er ikke noget mål, vi skal bare have. Det går ud på at definere, hvem, hvad, hvor. Og jeg har 3 sætninger. Ja. Så det vil sige, hvis den første definerer hvem, så er den næste, han definerer hvor. Eller hvem. Eller hvad. Ja. Hvad? Værsgo. Hey Jeff, hvad laver du her ved ringside? Jeg skal til fodboldkamp. Hvad med dig? Ringside, det er en boks. Det var 3 sætninger, tak. 2 nye. Prøv her, stille og roligt, tag det stille og roligt, hvor godt. Selvom man kun har 3 sætninger, kan man godt gå ind og... Flot, der er fyldt. Hvad så? Altså, der må godt gå et stykke tid, man behøver ikke fylde de 3 sætninger af det samme. Værsgo. Velkommen til døveskolen. Tak skal du have, Bjarne. Vi skal ind og have undervisning i sex for døve. Kan du holde der kamera? Ja. Bare... Ja! Gamle ven, mand, for helvede! Fuck, kan du se den løve der? Ja, tak. Vi prøver varmt, så... Okay. Bare gør på. Så ja. Ja. Jeg vil gerne se på en hat. Det er ikke her, du er damesmålsafdelingen? Ja. Okay, men du leder efter en hat? Ja. Det er et præmieeksempel, ikke? Vi har 3 sætninger, hvem hvad hvor. Han kommer ind og siger, at jeg vil gerne sige på en hat. Vi er en hatteforretning. Det får du lidt saboteret ved at sige. Ja, der spænder jeg lidt ben for det. Så ja, 100. 2 nye. Om ikke? Ah, okay, 2 nye. Jeg tror, det er hatten, der gør. Bare. Hej. Michelle Singh. Det er mit navn. Jeg er mester. Velkommen til første lektion i karate. Super. Hvor er det hårdt flot. Perfekt. 2 nye. Jeg vil godt have nummer 38. Og det skal være med i cola. Med cola. Ja. Det er helt fint. Det er helt fint. Nu har I, hvor jeg er henne. Og du skal lige med en sætning definere. Er det ikke hvem, der er hvor med en sætning? Ej, du har i et pizzeria, ikke? Du har sagt nummer 38, så vi ved, hvor I er. Men du skal lige definere, hvem og hvorfor. Vi har også gjort, hvad det laver jo. Ja, okay, så du mangler sådan set bare, hvem vi er. Ja. Hvad vil du? Og der blev den så fucket op. Men jeg er ham, der kommer og bestiller pizza. Perfekt. Super. 2 nye. Ingen mand. Hey mor, Hvad laver du her? jeg kom lige forbi. Det er sjovt at se den her bananplantage. Ja, jeg var sulten. Perfekt. Jeg glæder mig til at se, hvordan noget det overfører det her tilbage. Det bliver ikke noget problem. Skal vi bare gå i gang? I går bare i gang. Hej Bjarne. Jamen, goddag, Torben! Ja, du skal lige være stille, fordi der er faktisk noget, der prøver at se filmen, og jeg har fået en hel del klager over dit ansigt. Så tak. Det er
Ja, prøv at være helt klar i jeres definitioner. Så i stedet for, hvad var det du kaldte ham? Torben. Det er Torben, ikke? Torben Bjarne. Så sige hej Torben, min gamle kammerat. På den måde. Eller folk har klaget over, at du spiller ser for højt fjernsyn her i din lejlighed. Eller altså sådan, så I definerer meget klart, hvem hvad hvor. Ja. Kom her. Første gang er gratis. Det er første gang, at en skomager taler sådan til mig. Ja. Det. Prøv at høre. Den er farlig, den der, ikke? Den er i impro, ikke? Så den er, der er mange, der gør det her. Får et billigt grin på at destruere scenen egentlig. Fordi du kan godt se, at han er ikke? Nej! Han er pusher jo. Okay, så er det ikke cool. Men det er i hvert fald en fælde, folk tit falder i. Det er at få det der billige grin på at egentlig sige nej. For eksempel hvis du siger, men velkommen her til klovneskolen. Der får du dametøj. Så får man et billigt grin, folk griner, det er meget sjovt. Men egentlig så ødelægger man lidt scenen, ikke? Ja. Så ja. Vi prøver igen. Ja. Noget helt nyt. Helt nyt. Ja, det gør vi. Tillykke. Du er kunde nummer 10. Sådan! Super! Hvor er jeg glad for dig. Jeg har lyst til at spare manden jo. Så vil jeg godt have kage. Der kan man bare nikke. Man behøver ikke sige ja. Tillykke. Kunde nummer 10. Der er varmt hjemme. Ja, altså, ved du hvad? Det er der, men nu er du julemanden, så du er også klart, du er vant til noget andet. Men her på stranden, der bare, vi skubber temperaturen op, fordi det kan bare blive fint. Ja. Tak. Det var fandme en lang sætning. Prøv at høre, jeg er godt klar over, at du som servitrice på det her er ude tit, men jeg er altså forfærdelig søsyg. Det gør jeg faktisk ikke, men hvad kan vi gøre ved det? Hvad har du lavet? Jeg ved det sgu ikke, Bernice, men den er lige lovlig galt i mellemgulvet. Ved du hvad, det skal... Tak. Okay. Men det er ikke ud af, hvem det var. Ikke helt. Vi prøver lige et par enkelte scener, hvor vi lader scenerne køre videre. Så det vil sige, pointen er stadigvæk 3 sætninger. Hvem, hvad, hvor. Og når I ligesom har defineret det, hvem, hvad, hvor, så kører vi bare scenen lidt videre. Det er klart. Ja? Hvem er battle? Battle. Du har selvfølgelig billetter. Må jeg ikke fylde nummer? Jo, det må du gerne. Det er 112. Hvad er dit navn? Det hedder Lolita. Lolita? Jeg elsker piger, der Lolita. Nej, det er rigtigt. Nå, men jeg skal lige have dametoilettet herovre. Ja, jeg venter bare her. Må jeg ikke give dig en drink? Jo, kom. Du behøver ikke gå på toilettet nu. Sådan noget kan sagtens vinde. Okay. Jeg skal bare skide helt vildt meget. Det er sådan, der gå sammen. Fedt. Ja. 2 nye. 3 sætninger, hvem, hvad, hvor, og så kører vi bare scenen lidt. Mor, hvis jeg skulle lægge an på dig, skulle så være direkte eller indirekte? Ja, altså indirekte, det er Sverige, derhjemme direkte. Jamen, så ville jeg gerne lige skulle skride fra den her strand og fortælle til mig. Mor. Okay. Det ved jeg ikke. Skal vi fortsætte den? Jeg er ikke helt klar på, hvem jeg er, hvor jeg er henne. Altså, det er jo min mor. Ja, og der er altid noget, du prøver at game. Hvad var det der med? Det er min søn. Direkte, indirekte, ja. Du bare kør den videre, Jeg glæder mig til, hvordan det udvikler sig. Nu er du en gamer, så lad mig se din skill, så kan vi snakke om det. Jeg tænkte, Wow, en god pick-up line. om det der lille
5 spørgsmåls lang. Mor. Nej. Jeg tror ikke, jeg vil høre, hvis det involverer, at vi allerede nu begynder at røre mig. Ej, men mor, nu er jeg trods alt din datter, så skal vi bare tage på café? Det er din pick-up line, simpelthen. Ja, det er jeg bedre ikke klemme og sådan noget. Det er ikke så meget. Det er du ikke så meget til? Nej. Okay, så... Men okay, lad mig høre, hvad der ellers er på programmet i dag. Har du ikke sådan en cheat sheet, som du lige kan... Sådan et hemmeligt sheet. Ja, jeg læser din dagbøger. Det gør jeg lige. Nej. Ja. Ja, det er fint. Super. 2-0.